Ministerpræsidenten i Jordans 8 dage gamle militærregering siges at have indgivet sin afskedsbegæring, skriver Reuters bureau. Reuters citerer informerede kilder i Kairo, som siger, at ministerpræsidenten, den 50-årige general Mohammed Daoud, har trukket sig tilbage, fordi han ønsker at danne en såkaldt national enhedsregering i Jordan. Nyhedsbureauet AP skriver, at Daoud forsvandt fra sit hotelværelse i eftermiddags, og at han kun efterlod en fotokopi af afskedsansøgningen. General Daoud var i Kairo som kong Husseins repræsentant ved topmødet, hvor man forsøger at skabe fred i Jordan. Daoud har imidlertid ikke deltaget i et eneste af Kairo-møderne, og det siges, at han er frosset ude af sine kollegers selskab. Daouds påståede ønske om at ville danne en national enhedsregering menes umiddelbart at falde i de palæstinensiske partisaners smag. Daoud er selv palæstinenser. Partisanerne har gentagne gange krævet militærregeringen afsat til fordel for en enhedsregering, hvor partisanerne er repræsenteret. Iagttagere mener, at Daouds ønske om at danne en ny regering måske er en prøveballon, som kong Hussein har sendt op, eller at han måske simpelthen har fået samvittighedskvaler over for sine palæstinensiske fæller. Der er ikke kommet nogen reaktion fra Amman. Tidligere på dagen har der været nye skudvekslinger i den jordanske hovedstad, og heftige kampe skal have raset i det nordlige Jordan. Sudans præsident Yarafar al-Nimeri er i aften kommet til Amman sammen med en delegation fra topmødet i Kairo for endnu en gang at forhandle om fred mellem regeringen og partisanerne. Nimeri udsendte en appel til al-Fatahs leder Yasser Arafat om at komme ud af sit skjul for at forhandle. Den israelske viceministerpræsident Yigal Allon gav i aften en alvorlig advarsel til kong Hussein. Allon truede med hårdere israelske repressalier, hvis den jordanske konge tillader partisanerne at koncentrere sig ved grænsen til Israel. Den israelske viceministerpræsident sagde, at Israel i så fald ikke vil skelne mellem partisaner og lovlige myndigheder. TV-avisen er udvidet i aften. Efter de øvrige nyheder og vejret bringer vi reportagen, som TV-avisens medarbejdere har lavet under deres ophold i det krigshærgede Amman. Den rapport, de nu skal se fra borgerkrigen i Jordan, giver sig ikke ud for at være dækkende på nogen måde. Den består af en række rapporter, som er optaget i Amman dag for dag, nærmest i dagbogsform. Men der er endda mange begrænsninger selv til denne form for reportage. Situationen i Jordan har i den sidste uge mildest talt været meget forvirret, og hertil kommer, at vi var isoleret på Hotel Intercontinental i alle de 6 dage, vi var der. Vi var kun få gange i kontakt med omverdenen. Vi måtte derfor danne os vores indtryk på grund af det, vi kunne se fra hotellet, det, vi kunne høre over radioen, og de få mennesker, vi talte med. På et tidspunkt måtte vi også holde op med at filme. Soldaterne, de jordanske soldater, skød på fotograferne, så snart de viste sig med et kamera, og da det ikke hjalp, truede de med at tage gidsler blandt os. Derfor er der for flere dages vedkommende kun tale om lydrapporter. Kvaliteten af både film- og lydrapporter er også svingende, dels på grund af de ekstraordinære omstændigheder, dels på grund af, at vi ikke kunne lade vores akkumulatorer op, fordi der ingen elektricitet var på hotellet. Men jeg håber, at reportagen, selvom den altså ikke giver dem et overblik eller den fulde sandhed, i hvert fald kan give dem et indtryk af, hvordan borgerkrigens gang har været indtil nu.